Hej YouTube. I dag skal vi have en tutorial på, hvordan man bruger lokette. Det er sådan, at du kan beskytte dine døre og kister. Så ja, kan jeg love det slet, så jeg kan bruge det som eksempel. Sådan. Hvis vi nu ser det her, det er vores hus. Som normalt er det jo også at have en dør i sit hus, så er det en dør. Men som regel er det folk prøver at gå ind i, som man nu ikke vil have. Så det er der, hvor vi tager et skilt, holder vi alt GR inde, og der hvor man normalt laver parentes, og så skriver vi private, sådan der. Og normalt vil ens navn automatisk komme på, så ja, det betyder så bare, at den er lavet rigtigt. Så lige nu, det er kun mig, der kan åbne den. Hvis man siger, at det er lidt normalt. Så ja, kan vi lige hurtigt lave lidt. Bare sådan det, man kan beskytte. Bum, bum, bum. Bum. Men jeg tror faktisk på min server, der gør det automatisk. Det med at det gør det automatisk, det med at gøre dem private fundraise. Men ikke kister, det har jeg sat den til. Så bare lige fylder rummet op med fundraiser kister. Så tager man faktisk bare et skilt. Fylder lige op med skilte. Så ja, det har vi så. Du kan også bare sætte det lige der og skrive private. Men nu har jeg allerede en på, så man kan ikke. Men for at beskytte kister, tager du faktisk bare et skilt og bare højreklikker på det. Kommer der et skilt på. Så det kan man også med her. Så kan du faktisk sætte den op på, så beskytter den. Faktisk. Eller så beskytter den ikke, så står der bare more users everyone. Så alle kan åbne den. Ja. Ja. Det er faktisk bare det. Så er det kun... Ja. Det er kun mig, der kan åbne alle kister og fundraise og sådan noget. Så, men du kan ikke klikke på skiltet, så... Men det vil også fint nok. Det er ikke så svært at ramme kister sådan. Hello. Ja, men... Det er det. Så vi ses. Søs.